Hvad så altså, velkommen til den her video. Jeg har Bravin med endnu en gang. Vi har lige fået en lille aftensmad. Og nu skal vi teste Monster Rehab Dragon Tea. Chinese Dragon. Ja, jeg glæder mig til at smage den. Nå, jeg tror jeg åbner den først. Det dufter som jeg forventede. Prøv at smag. Du ser da lidt mystisk ud. Hvad er det? Den er mærkelig. Ja. Den smager to centimeter. Du skal ikke hælde den ud. Det er her. Minus. Den værste rehab. Det smager sådan billig saftevand. Ja, kraftig saftevand, der er bare ikke blevet ordentligt. Jeg forventer bare for meget af den her. Jeg forventer, det vil være den bedste, men den bedste er den der Ultra Paradise. Så ja, jeg var også kun. Vi skal ikke på Paradise Hotel. Det nej. Jeg tror kun jeg vil give den 2 stjerner. Nej, 1 stjerne. Nej, 2,5 for at være lige. Jeg vil sige -3. Ja. Tak alle sammen. Hej.